Hvilke fordele er der ved at købe alarm hos GSM-Teknik? Det har vi spurgt vores kunder om. Den største fordel er uden tvivl, at vores alarmløsninger er uden abonnement. Vores kunder sparer penge, fordi de ikke skal betale løbende udgifter til dyre vagtselskaber. En anden stor fordel er, at vores systemer kan give besked til forskellige telefonnumre, hvis alarmen går. På den måde er du sikker på, at der altid er nogen, som kan reagere hurtigt på alarmen. Tredje store fordel er, at vores alarmer er nemme at installere og betjene. Du skal blot sætte alarmen i stikkontakten, så den slået til. Vores alarmer er trådløse, og du kan styre dem via en app. Lad os lige opsummere fordelene ved at købe alarm hos GSM-Teknik. Vores kunder kan lide en god pris. Vores kunder kan lide, at systemet er effektivt. Vores kunder kan lide, at det er nemt at gå til. Kan du se fordelene? Bestil en alarm online hos GSM-Teknik i dag. Vent. Vi glemte at sige, at vores kunder også kan lide hurtig service. Derfor leverer vi gratis inden for 1 til 3 hverdage.